2-3 år siden, der valgte vi at gå over til en targetløsning, og i den forbindelse der fik vi hjælp af Norik til at hjælpe os med at sætte kuberne op, så vi kom hurtigt i gang på salgssiden. Det Norik hjalp os med, det var at få lavet kuberne, sådan så jeg kun skulle koncentrere mig om at få lavet det designmæssige i det, så alle dataen var tilgængelige. Og så fik vi lavet en fin løsning med, at det blev opdateret 2 gange i døgnet, sådan så at vi hele tiden var online, så salgsafdelingen hurtigt kunne se, hvor langt vi var kommet i forhold til vores budgetter. Det, der var godt ved, at Norik hjalp os godt i gang, det var, at de forstod de behov, vi havde, og vi havde en god kemi, og det gjorde, at vi kom rigtig, rigtig hurtigt i gang, fordi vi vidste, hvad det var for nogle behov, vi havde, hvad ting, vi skulle ind i kuberne, sådan så var, at de data, vi skulle have til rådighed, de var til rådighed. Og de kunne også hjælpe os med de vinkler, vi ikke selv har set, sådan så vi fik det hele med og kom på den måde hurtigt i gang. Efterfølgende så har vi videreudviklet de ting, vi startede ud med salgssiden. Så har vi også fået støtte til at få indkøbssiden op at stå, og efterfølgende også produktionssiden op at stå. Fra at vi har overblik over den enkelte produktionsafdeling, så kan man med få klik komme ned og se, hvor er det, vi har nogle afvigelser. Og det er det stærke ved det, at vi kan komme fra overblikket til detaljen på få klik. Det vi bruger Target til, det er eksempelvis, når vi holder salgsmøder, til hurtigt og præcis at få et overblik over salgsudviklingen på de enkelte produktområder. Det er rigtig fordelagtigt, som nævnt kort og præcist, hurtigt at kunne dykke ned i de enkelte kategorier og se udviklingen. Både hvad er gået godt og hvad er gået knap så godt. Vi kan analysere på forskellige niveauer, både på kundedelen og ned på de enkelte produktgrupper. Og det er selvfølgelig en række nøgletal, vi er inde og kigge på, både på omsætning og indtjening. Fordelen er, at det er nemt at navigere rundt i. Vi kan kort og præcist få de billeder, vi gerne vil se. Vi har nogle skabeloner, vi arbejder med. Vi kan bruge det både som styringsværktøj, som salgsledelse, men også ned på de enkelte markeder og kunder og ned på sælgerniveau også. Så vi bruger det hele vejen rundt. Target, det er det vigtigste redskab, vi har for at styre vores KPI'er, fordi der får vi helt præcis billedet af vores teamforbrug og vores materielforbrug. Det har gjort en forskel i vores produktion med hensyn til planlægning, fordi vi har fået meget større bevidsthed omkring vores forbrug af indirekte timer i forhold til mange andre systemer, som er gode til at følge op på de direkte timer. Så er Target også god til at følge op på de direkte, men også på de indirekte. Og det er dem, man nogle gange kan komme til at overse lidt, fordi de bare er der. Men hvis man har en svingende produktion, så kan belastningen med de indirekte timer være rigtig, rigtig stor. Der er Target med til, at vi har fokus på dem også. Det allerbedste ved Target, det er, at jeg bare lige går ind og så kigger i bunden. Selvom vi har lavet helt strikt produktion, så står det i bunden. Plus så mange kroner på timer, plus så mange kroner på ingredienser, plus så mange kroner på råvarer. Så kan vi rette kalkulationerne til og få dem lidt billigere, hvis der er plusser hele vejen over. Den største værdi, vi har fået i Target, det er, at vi har fået det hele samlet et sted med alle vores informationer. Vi startede ud med at have salgsanalyserne derinde, og så har vi ret hurtigt efterfølgende fået bygget indkøb og produktion på. Så alle vores analytiske værktøjer er nu samlet et sted, og det er en kæmpe værdi for os.